Jamen så skål for helvede. Skål, Ulla. Så lægger vi så et rigtig mere. Er det her det, man kalder for socialt samvær? Ja. Nej, det er bagfør. Bagsvær? Er det noget med rumpen? Ja. Den må du lægge ud på den med. Kan man komme ret meget længere herude? Ja, du kan komme højere op. Det kunne min mor ikke. Helt op i Quincy præcis. Det kan jeg slet ikke prøve. Det er min mor. Når du spørger, så kan vi gå med. Vi går med. Ja, vi tager bagvejen, vi tager bagvejen. Ja, du er godt nok vælge dig. Klassik. Det er ham der. Det er bare igennem det der, hvis du vil gøre det der. Hvad så? Er det noget med, du tager ind i voksen trækker i sådan noget? I hvad? I voksen trækker. Og jeg er fan i det. Og du trækker ind i. Åh, ja. Og du trækker. Jeg er død i dag, ja. Det gør også, det er du godt nok på mig. Ja, fordi jeg Hvad? Ja, det siger, at man skal lige der til flammen, ikke også? Jamen, jeg er lige nødt til, man kan ikke bare sådan det der spille pænt mod en via hele tiden. Hvad er det, jeg har lyst til det? Ja, det er da sygt, men man skal også have noget at spise. Prøv at tænke på, når du bliver gammel, det bliver da kedeligt, hvis det sådan ikke vil mere, når man bliver 40, var. Det er specielt, at det er ikke alting. Det er godt nok det være noget, jeg synes, man ret. Det er fandme på hovedet at gøre det. Det kan godt være, at der render man rundt med de arvede de 13 timer der. Men lad mig gå, at man ikke går ind i nogen ting, fordi så kan det godt være, at det går ondt i en. Ja, det er lidt, det er ikke sådan. Hvad er det for noget? Hvorfor er Kasper ikke i aften? Jeg er ikke ret med, at jeg skal se, at du skal kysse om ham. Jamen, det må jeg ikke engang, jeg ved det ikke. Han skulle spille, tror jeg. Ja, I simpelthen godt nok ikke bare under denne sæt. Det er godt nok for lavt, ja. Men er det? Nej, jeg er højt. Det er sådan er det. Det er højt. Det er da ikke kun af at det der er lige skægt. Jo, det er fint. Prøv at helt til skønt. Det er Ulla Skrubsnart. Jeg sagde det med dig dejligt. Jeg findes ikke mere dejligt i min kaliber. Så er det bare. Så er det bare, altså, og derfor ser det bare dejligt ud af alle sammen mennesker. Ja, men i lige måde. Tak for det, det gør du også. Ja, og jeg vil sige, det vil jeg. Det vil jeg. Jeg var engang i min bil, men det er mange år siden. Skal vi lige sige skål? Skål. Skål for det, at du tager i halsen, og det er et snakkeri altid i dag. Skål. Det er kun der. Patrick, jeg har hørt Maxine live. Hallo, Patrick. Så giver jeg lige lidt på den, der hedder Patrick. Jamen, det kan jeg slet ikke udtale, fordi så er det min bror, var slet ikke... Jamen, så kan man patte for satan, men det kan du sgu da ikke noget at sige. Patte! Patte! Patte, stiv apparat! Ja, det kan man godt risikere. Jeg har hørt noget om, at du var ikke ret gammel, at du blev angrebet af en gas, fordi du rendte rundt med bare røv og hængekilder. Lad os lige få nogle flere. Vi går i køkken. Nej, fordi det er sådan noget, man skal dele sig med en social. Okay, jo, men det er rigtigt. Ja. Men jeg ved i hvert fald, at det er angrebet af en gas. Ja, men ved du hvad? Det er jo fordi, der var efter lige en lille orm. Så gassen er for glad for, at du ikke tog vi af og gennem, fordi så jeg slet ikke kunne kapere den. Det er fordi, den her ikke kunne finde ud af, hvad der var op og ned på dig. Man kan jo godt også næsten en orm sådan, der står nok til en system. Lige præcis. Eller så en klub med. Gassen, den ser også meget småt. Ja. Lige fordi, altså, man skal passe på, at man ikke kommer alt for godt i gang, ikke også? Ja. Der er ikke en anden, der gider at sætte den foran, men ikke lige der. Ja, så er der også noget med, at jeg har hørt noget med, at du så nogle gange sådan spiller på noget netradio. Det er rigtigt. Ja, det kan du rigtig godt lide. Det er rigtigt. Ja, og der er noget med, at din lille søster, hun engang har givet dig en bil over på.
Og så dansede du der på kamera det hele og havde glemt det, og så var du rigtig smart, tror du lige. Ja, jeg havde ikke glemt det, men gør det rigtigt. Er det sådan lidt homobil over dig? Ja, jeg vidste det. Jeg vil sige, jeg var ikke sikker på, hvordan så igen, du kan ikke det her. Ellers må du have det her. Hvor kan du egentlig det her, vi kan lave sådan lidt homobil? Jeg laver mad til ham. Hvis du kan ikke, så vil jeg på ret tilbage. Jamen, man må nok ikke sige, det er du. Jeg vil også sige, der er en køse til Kasper, ikke også? Jamen, det er rigtigt. Man kan aldrig blive til sikkerhed, men man går lidt med, hvem man kommer ud og blander sig med her i sådan et liv, ikke op? Ja, jeg har lidt spørgsmål. Det går med min mor, hvornår fylder du 50? Ja, det glæder vi. Der er mange år til. Det er nu, så du kan bare tage et helt roligt lille taler. Så får du nok fylder du 50. Jeg er nok været med. Ja, det var jeg. Det er orden. Så har jeg hørt noget med, hvis det så nu går helt gang det der med musikken, du ikke rigtig sådan kan få det trådt igennem der, så kan du bare blive sælger. Fordi der er noget med, du har også solgt job ude med vejen, du er lille. Det kan jeg sgu ikke huske. Det er nok meget rigtigt. Ja, men det er bare noget, du siger, det er fordi du var så dybt traumatiseret. Du var så dybt traumatiseret der, han rendte rundt med far og røv og laver en dag efter dig. Det er derfor, du ikke kan huske det. Det er nok meget rigtigt. Ja, det kan du bare se, det der med udlandsfilosofi. Så er noget med, at du sætter LR nogle gange og også sådan nogle produkter der, som man skal blive rigtig lækker og lugte dejligt og sådan noget. Det er ret smart. Det er ret smart. Jeg er ikke enig om det. Rolig nu. Hvem er det ham, der siger roligt nu, eller ham i en rød der? En røg. Jeg synes, du der krammer hende i søen lille pige så meget der. Det er fordi, hun er ikke på at have til kødsmættet og Kasper der. Ja. Ja, men altså, hvad har man ikke for gode venner til? Ja, nemlig. Hvad skal du det? Røv gode venner! Det er faktisk ikke noget. Så er der noget med, at du bliver aldrig den store løber. Der er noget med nogle løshåndlæg og nogle arme og sådan noget, der flager lidt. Har du lyder det med? Nej, jeg ved ikke, hvad det Nej, men det har du ikke gode lidt endnu, fordi det er sådan lidt en hemmelighed. Ja, det er præcis. Jeg har sådan en idé om, at du sender mig, hvad det var helt vildt. Måske. Nå, det gør Ja, det er sådan en idé, det kan man aldrig blive så sikker på. Det kan være, at jeg har skiftet din blæ engang. Patrick, hun kender dig som lille, sådan ikke rigtig der. Det er dagbørn, mor. Ja, det er nemlig lige det. Det er ikke til at blive noget, jo. Man kan aldrig blive så sikker. Men nu er det sådan, jeg er jo ikke kun smuk. Det er på helt rent. Jeg ser jo ikke kun godt ud, bare fordi jeg er lækker vel. Det må jeg bare ikke. Det går! Det er fordi, det er faktisk også nogle ting, der er lidt forbudt i går. Der er faktisk nogle ting, der holder meget op. Så kalder det her, du skal bare snære med sådan en alvor, den der bil. I udlandsfritid, der er hun vasker. Det er fordi, det der er det nemmest at være korrupt. Ej, det er så ganske rent, jo. Nu kan du lige få lov til at pusse den her op, fordi jeg er nødt til at se, om du er ikke gået til. Nu har du det, så nu op i dag, jo. Kom så, der! Det kunne han ikke engang finde ud af. Man skal jo holde vinden for fanden, altså. Det er sgu da helt tosset, det der. Han tror bare, han skal skille nogen af med det samme, bare. Han skal lure det der. Man tænker på noget andet. Jamen, jeg har set ham gøre det i dag. Jeg vil godt se, at de har plads helt med det samme, altså. Hvad siger hun til det? Nå,
Det er fordi... Ja, det er gummi med. Ja, det er for helvede, mand. Man kan ikke være påklædt uden gummi. Det er fordi... Når der er nogen, der sådan fylder over og holder fest, så kommer hun lidt smukt der lidt flit, fordi hun får man til fest som sin smikkel. Det kommer lige ud sådan for at tage termometeren på festen, fordi hvis det ikke er ordentligt, så bliver man ikke til for en bøge. Og det er altså helt forbudt. Det er sgu da længe til. Jeg håber, I har penge klar. Ja, det her, den går rundt lige om lidt, så kan I bare putte i. Og det bliver stor, hvis det sådan ikke er ordentligt. Det vil jeg bare lige sige. Nej, glem det. Du trækker sin gang, men så er det også. Men Patrick, der er nogle andre ting, der også er forbudt. Jeg har hørt, du lider af noget samlermani af fuldstændig græsgrej. Det er lige så, du skal have behandling for. Rigtig meget. Hvad er det, jeg samler på? Porcelæn og service inde ved computeren. Og i hvert fald 2 tallerkener og 2 stykker sigt derinde. Jeg synes, det er helt svært. Der er lige blevet lidt ind her, Patrick. Det er fordi, når du stiller ind i den computer og spiller helt vildt med gamle beskidt til alt, så ud over det hele, så synes jeg bare, at det er lidt synd for Ellen. Du kan se her. Der er ligesom rutoser. Tusind tak skal du have. Så er du bare klart, så du spise dem. Jeg har brændt spørgsmål, du kan ikke tage den overhovedet. Ved du hvad, nu skal du bare nok være søg, det kan jeg godt give dig, så får de spændt i din lille mål. Og den her stav kan bruges til andre ting, end når de er smækt med. Og det her, her er endnu du tænker også. Og hvis man er helt på røven, så kan man jo have et stik op efter brug og bruge en bruge igen. Lad lige være med bakselakten, det bliver vi købe. Ja, men du får lidt at drikke af også. Men når det så er færdigt, så kan du putte de der ting ned i posen. Når du har tært din mund og fingre, fordi der er noget med, at du kan ikke sådan for de skidt fingre, da du er lille heldigvis. Ej, så de sokken gris, så er det på sig på følelserne. Og man kan ikke have spilleri på tastatur, det er fandme ulækker. Men det er aldrig, da det kommer ud i Facebook. Det er simpelthen ikke til at vide. Den her video, der går jeg i hvert fald ikke. Den skal på Facebook, på Pia. Det er sikkert. Prøv at se her, der er flere poser her. Så hvis du løber her på gummi, så må du bare kigge lidt sammen. Hvorfor er der mange lampe i det der? Fordi det er fedt. Nej! Det er nok for at vise, at nu er der ledig. Nu er der lidt. Og hvis det var rødt lys i langt, så er det fordi, det er optaget jo i dag. Nu skal jeg gerne nu. Det er også åbent derovre. Du kan bare lige kravle under i bordet, så er det væk og lomme. Men Patrick. Patrick! Patrick! Ja, det er sådan noget, man gør, når man er baby, altså. Nej, Patter, slik. Ja, det er fint, nej. Bare de ikke hænger. Patter. Men det er lige sådan en lille gave til dig, for julefattig. Nej, det er fordi, de der analfaktorer, de har ikke nogen af de der squats, der er store nok, jeg synes, det er jo værd til med. De var ikke ret store i dag. Kom lidt snart hjem. Skal vi hjem nu? Nej, det var julefattig. Jeg ved godt, at du har samlet på Ole, så nu skal ikke være helt udenfor. Nu bliver det lavet, jeg ser dig. Julefamilie. Jeg lider med dig. Og det er ret godt, det her. Jeg er ikke med dig lider. Det er sejt liv, så kan man nemlig lige sætte lidt ekstra krydderi på tilværelsen. Det er ret smart. Jeg synes, du har så rigeligt krydderi på min aften. Jeg skal ud og flyve. Har du valgt med jeg nu? Nej, men hun skal falde på.
Væk med lortet, mand. Det tror jeg faktisk, jeg skal gøre. Er der nogen, der gider holde der med mig? Nej, vi skal ikke have med det der at gøre. Det er Jeg vil gerne, jeg taber det. Ellers så har jeg da også din B-hul. Kan du da også lige låne Den lidt? er fandme med fræk, den er. Kan du lige prøve at sætte den på? Jeg kan godt lige se det her lidt. Tror jeg, den vil rigtig klæde dig fint. Hvordan tager den noget på? Jamen, så skal den bare hægtes bagpå. Modsat af, når man tager den af, jo. Det er ret smart. Må jeg sige, at jeg er over, Patty? Og derovre. Prøv lige vent, nu. Prøv at se, det er fandme lidt overmobil. Fucking nice, man. Facebook. Jamen, du er bare lægge. Nej, jeg har ikke mere. Den der må jeg gå og låne. Den var jo. Jeg møder ikke ind på søndag. Det kan jeg godt vide, at jeg har fra nu. Men hvis der er nogen, der griner mig, så er der lige en fortæller her, for det er ikke helt i orden at lukke i tidsmænd. Her, det ved du lige, du går ind sådan, at det går lige ud til sådan en god fisk, rykker, men ikke i trusseren, det er så ulækker. Ja, det kender jeg. Især hvis der er nogen, der skal der ned senere, ikke op? Det går lige. Og hvis du så ikke har brugt nok til at drikke noget mere ved sugerør, så virker det lidt anderledes. Ja, fordi det mangler vi jo, du ved. Ja, det har jeg set med mine de her striber på. Jeg købte det. Nej, det andet, det virker man ikke her på. Det er lidt med streger, det er værd. Nej, hvor jeg ved, det der lige er at røre med god. Det er god karma. Det er bare så fejl. Så kun Du har en Facebook. Men Jeg er i gang med at filme en rigtig god film med huset. ja, der er lige det der med udlænderne, når de så hun ikke er udlænderne, og hun ikke er passet, så er det en fritid, så er hun plastikkirurg. Okay, fint nok. Altså, jeg er blevet opereret en gang. Jeg håber, det går nok. Ja, nu skal den jo være længere, det er det, hun mener. Er du sikker på, at det skal filmes med din telefon der? Ja, alle de andre filmer det er jo for fanden. Der er mange af jer andre. Nogle af jer andre. Så jeg er som tidligere gamle normer. Kom til udlandet på frisk og billig. Kom til udlandet dine akter. Kom til udlandet på lange vagter. I kan bare lige sige, jeg har lige for lidt i stunder i kalender. De kan bare sige det. Vi fik nok ud noget. Jeg er klar. Hvornår vil du have de lange vagter? I morgen. I morgen. Det er fandme Jørgen, jeg har sin kone, og der kan være. Skal vi starte nu? Nej, hvor er du fræk, altså. Du var da ikke, før du sagde noget i stedet for at være så fræk. Så kan vi lige lægge det til radiatoren. Men så, fordi det kunne jeg lide. Men så kan du se der og tænke over tilværelsen til i morgen, før du bliver dumme fri. Så skal du fandme også gøre det i din kostyme der. Det kan jeg garanteret for, det er ikke noget problem. Jeg har lige et ekstra til olje hernede. Jeg har også ud og gå den tur der. Det er ikke været at sige. Ja, hvis du ikke også får det ordentligt, du kan lige komme med ud og få en lavmang. Så er det den samme udskyldning der, der er nogen, der siger, det er så dejligt. Så det er ikke det eneste, der kilder. Nej, det kan kilde mange steder. Alt efter hvor hårdt man sprøjter. Jeg tror, det er mig, de skal gå ud Er det nu, du går med herover? Jeg skal lige have mine smøger med for fanden. Det var mig, der fri. Det går nok. Skal du hygge dig ned der? Jamen, jeg løber ikke langt. Du tænker, jeg har lige fast i radiatoren her, så ved I, hvor jeg er. Au! Så med det i fanden. Kan de godt komme til på mine små pølser? Ja, ja, det er så vi har fat i her. Vi tager det. Hvor for helvede, du bruger dig? Ja, fordi vågner op med fire. Så kan du bare se, hvad jeg vil Jeg har ikke kaldt den fire. Fuck, Du bare låne, jeg er ikke i ro, alt jeg har. Ja, for helvede. Det kan
skal godt til dit hår. Det er mit voks, det skal væk. Jeg tror, man bare det er pandebind. Det er godt, det ikke er brugt, hva'? Det lugter lidt sjovt. Ja, jeg vil ikke brugt. Ja. Jeg tror, det er langt ud over. Der er nogen råber igen også. Ja, nu kan vi begynde at tage lidt roligt igen, fordi nu giver Ulla ikke en snak mere. Tak. Jeg vil gerne Jeg ved ikke, om jeg skal blive rørt eller dårligt. Jeg tror bare, det skal... Ulla, smuk smart! Men det er godt, Så er det super. hvad laver du ikke igen? Det er godt, jeg har en let og røv. Så er du prøvet, så længe du er. Ja, og nu går hun fandme på drømstart. Ja, det var jo faktisk chancen i om at spørge om, men jeg sagtens spørge pænt. Det bruger du den hælde køleskabsting. Nej, det er ikke en. Eller ham der er lige bag det. Kæft, der er lange arme så. Ja, det er sikkert. Ja, jeg ved ikke, om jeg er nødt til at jeg er fri i dag, eller hvad jeg har. Ja, det kan du da også godt, men det er lige ikke i bagagerummet, eller det er på alt ind og dig. Det er bare op i røven godt. Det er ikke dig, rum, vi tager. Ja, det er bare lige klart udstilling først, så kan du bare lige så noget specielt til det over gulden der. Ja, Eddie. Skål, Ulla, men det er ikke det, skal lade den op, fordi jeg kan ikke skål, vel? Er det ikke rigtigt, eller hvad er det her? Hvor rundt skal jeg lade bare det? En enkelt. Det er det, der er cigaret, det gør mit bund med joints og noget. Skål! Skål! Tillykke fødselsdag, vel? Tak! Skal vi ikke give Ulla en hånd? Tillykke på fødselsdagen. Tak.